Hej, jeg hedder Nick og kommer fra Ærø Hotel. I januar får vi besøg af Kælder Hilda, og derfor har jeg sammensat et spændende 3 på Ærø. Opholdet inkluderer ud over en teamkoncert med Kælder Hilda, to overnatninger i dobbeltværelse, inklusiv vores store morgenbuffet, to aftener i vores restaurant med træretters menu og levende musik, kaffe med friskbagte ærø underholdning, en guidet bustur, entrébillet til Marstals Søfartsmuseum og gratis færgebillet. Prisen per person for tre dage på Ærø er kun 2.095. Vi ses til Kælder Hilda på Ærø Hotel, Danmarks eneste hotel kun for voksne.